Ah, fight! Night! Er den god? Hvorfor? Puh. Hvordan kan du det? Jeg har ikke kunnet skide i nogle dage. Ej, what the fuck? Nå, okay. Hej alle sammen, og velkommen til Astroneer. Det nye, jeg ved fandme ikke, Explore Open World, et eller andet space-spil, som vi har prøvet at spille i, hvad har vi spillet i, måske en halv time, højst? Jeg tror næsten en time, men det er også næsten en time. Men grunden til, at vi ikke filmede det, fra da vi startede, var fordi, at vi begge to tænkte, at vi ville lige prøve at se, om vi kunne finde ud af, hvordan spillet fungerede, før vi viste jer det, fordi vi havde ikke en skid forstand på det. Det er først nu her, vi har nogenlunde idé om, hvad det er, vi laver, bare en lille idé. Så det var nu her, hvor vi begge to tænkte, det ville være en god mulighed for lige at spille det. Oh fuck. Spillet er i alfa stadig, så der er nok en del bugs, der sker hister her, men det er pisse sjovt, synes jeg. Det er temmelig spøjst. Det er spøjst, men det er godt. Og prøv at se her, nu laver jeg et hul. What? Kan man også lave det oven? Ja, skal jeg lave det sådan iglo? Det kan være sådan iglo, ja. Det kunne være mega cool. Nu har jeg fundet noget her, som jeg ikke har plads til. Nu har vi jo kun spillet det i en times tid cirka, så vi har ikke forstand på, hvad der vil være smart at gå efter først, eller hvilke ting man skal lede efter, eller hvor man skal lede efter det. Så det er der nok nogle af jer derude der højst sandsynligt godt kunne gøre for os, eventuelt vise os, eller fortælle os, hvordan tingene skal gøres, hvad der vil være smartest at køre efter først. Eller i hvert fald bare rundt. Maja, hun har forbygget nogle af de her ting her, og hun har sat nogle... Hun sidder lige ved siden af mig, I kan nok godt lige skimte hende i hvert fald. Men hun har også fået sat sådan nogle andre luftrør ud ting, så vi kan løbe rundt omkring. Og den der grund til, at jeg laver den her iglo-tingest, det er fordi på den her planet, jeg ved ikke om det er sådan med de andre, men på den her planet, der er der en masse sådan storme, der kommer hele tiden for at bolle os. Ja, vi prøver bare at få os ud. Det er lidt fucked up. Det er mega farligt. Men det er i hvert fald skide sjovt, det her spil. Aha. Jeg er helt vild med melodierne, der er i det, og hvordan tingene ser ud. Det er fandme fedt. Så det er ikke engang så galt igen med prisen, så det er sgu godt. Hvad var det, ideen var, Maja? Hvad er det, vi skal? Jeg har lige lavet den her, og nu kan jeg researche en ting. Prøv at kigge. Det er mega sejt. Jeg kan finde ud af, hvad svampen er. Kan du finde ud af, hvad svampen er? Er det en svamp? Jeg ved ikke, hvad det er. Den sidder der nu, gør den ikke? Hvor lang tid tager det så, før den finder ud af, hvad der skal ske? Power. Den har mangler power. Den mangler strøm. Nej, ja. Hvor står det henne? Det står herovre. No power. Den er iglo meget lille. Den er lidt trængt. Og jeg skal forbi her nu. Jeg kan ikke lave det der videre. Der er ikke plads til mig. Desværre er jeg nødt til at udlægge det. Sådan der. Nu, okay. Der kommer storm. Fuck! Åh oh, nej. Ind i igloen. Kan du se den? Jeg kan høre den. Det hele blev også totalt vist. Det hele blev bare fucked up. Hvor er den her? Den her planet er bare fuldstændig fucked up med det her. Og jeg håber også, I kan høre både mig her og mig ordentligt. Fordi at setup er lidt anderledes. Med måden, hvorpå min mikrofon sidder. Og måden, hvorpå I sidder. Og måden, hvorpå Maja sidder. Hun er lidt tættere på mig. Så det kan være, I kan høre hende højere i min mikrofon. Eller omvendt, det skal jeg ikke kunne sige. Men indtil videre, jeg ikke kunne høre mig selv ind i Skype. Det er jo altid noget. Det er jo frækt. Det er frækt. Så. Nu har jeg jo lavet en ting til. Hvad har du lavet? Den der, en smelter. En smelter? Ja. Du skulle også, vi kan altid udvide igloen. Det var bare lige, du ved, imens. Ja. Men, vent lige. Titanium. Det er en tank. Generator. Er det sådan en, der skal sidde på, så man kan få hvad er det her, jeg kan lave her? Nej, du skal lave op. Der er et batteri. Der er noget, der hedder batteri her. Hvor? Der. No. Men der skal vi bruge det der litium. Men har du noget af det? Nej. Ikke nu. Hvad var det, Hulk? Hvad var det, vi fandt ned i den der grotte der? Det ved jeg ikke. Det var et eller andet mega underligt. Det var det der, jeg fandt her. Oh, fuck. Helt tæt på. Skrid lige. Det der hedder hydranix. Det er tilgængeligt. Hydranix. Det er fuel. Nå, men... Jamen, hvad med... Så jeg kan stadig ikke bruge den her til noget. Den der kover og... Nej, det er det, der... Vi skal kunne smelte først. Ja. Vi må bare ud og finde noget. Ja.
så må vi på opdagelse. Hov. Men jeg vil sige, nu hvor vi har fundet ud af, hvordan spillet fungerer, det er faktisk meget, meget sjovt, synes jeg. Det er faktisk mega sjovt. Det er total udforskning, tager jeg. Udforskning og afslappning. Ja. Hvad er du har lavet den her vej? Det er over til det der, der er det over til det der, power. Der er den der. Ja, jeg vil lige se, hvad det var. Ja. Jeg blev sgu lidt nysgerrig. Hvad skal der ske? Men det her power, det må være noget, du, skal, du kan bruge til... Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke. Okay, kan jeg samle den op? Sådan der. Ui. I, det tager altså... Hov, for helvede. Det tager noget tid at få sat de der haløjser op. Nej. Åh, den kom for langt væk. Hvad laver du? Jeg fik fucket op. Nej, nu vifter den. Ja, jeg vil skulle jo ned. Jeg vil skulle se, om man kunne få et eller andet ud af den. Ah. Kunne man så det, eller hvad? Nej. Ah. Er der så overhovedet noget herovre? Ikke med det der, tror jeg. Den står bare og twerker. Ah, det gider vi ikke twerke med den. Men der er... Det er ild. Men jeg ved ikke, hvad vi skal bruge alt det til. Der er mange ting, vi ikke ved endnu, men vi har fundet ud af sådan, at man skal lave ting. Har nogle af mekaniksene, har du mange af de der? Ja, fucking mange. Okay. Hvor vil du hen? Så skal jeg lave dem. Over mod bjerget der måske? Ja. Hvad for et bjerg? Nå, derovre. Det er herovre, men der er noget. Jeg har lige pruttet igen. Hvad er det her for noget? Racing. Det er sådan en racing og... Nå, sådan en kæmpe en. Ja. Oh, det er klør. Det er meget stort. Og så må du lige tømme den. Jamen, den der ting, den mister jo kraften med power hele tiden. Ja. Det lyder som en eller anden dårlig kineser ringtone lige nu. I musikken. Jeg ved ikke, om jeg hører det samme med dig. Nej, det ved jeg ikke. Oh. Kan du ikke se den? Den er stor og styk. Jo, den der. Har du ikke tømt den? Jeg, nej. Hvorfor? Jeg kan ikke. Jeg har ikke nok power. Jeg forstår ikke, hvad der sker. Men hvorfor er der de der pile ned over det hele? Det, jeg tror bare, det betyder, at der er et eller andet, kan... Hvordan fanden får man fat på det? Det kan godt være, jeg har tømt den, så. Eller også så kan det være, at man kan få noget værktøj, der kan bore i det, eller det, eller det. Nå ja, vi skal garanteret have et eller andet sindssygt værktøj. Fordi den er, det er jo sådan en kæmpe ting. Det er sikkert ikke bare lige Nej. Men man kan grave sig ind gennem det der bjerg der, og vi kan prøve at lave en hule gennem bjerget. Det kunne være mega sejt. Det kunne faktisk være meget grinert. Jeg tror, man kan alt det her. Det virker meget sådan. Altså, jeg så på traileren, de sagde, at man kunne terraform planeterne som modellerer vokser og sådan noget. Ja. Men det kræver bare lige, at du har power nok. Nu har jeg allerede lavet et lille hul. Yeah! Oh. Men man kan kun bygge noget der, hvor man er startet, eller hvad? Ja, det gælder det bare om at bygge videre derfra. Ja, det tror jeg. Ej, det ved jeg sgu ikke. Er man afhængig af det sted, hvor man er fra? Det er også det, jeg tænker, det virker da lidt mærkeligt. Hvis man skal være afhængig af det. Ja, det tænker jeg da også. Skal vi give den gas her, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor stort det er. Vi burde måske, i stedet for at gøre det her, burde vi måske bare finde steder, hvor der er noget. Så, gå amok. Hvem ved, det kan jo være, der er noget sindssygt inde i bjerget. Ja. Mount Doom. Jeg ved det ikke. Det kan også være, at vi kommer mega hurtigt igennem det. Prøv at kigge den anden vej. Ved det ved. Arh, da vi ikke kommer så langt igen. Jo, jeg troede lige. Au, mit øje klør. Skal vi bare også være for ikke at komme så langt? Fuck! Det er det, jeg mener.
Glider man her, eller hvad? Nej, ja, det ved jeg ikke. Gør jeg. Klart. So close. Hvem er opdateret? Der er ikke noget. Nå, skal vi prøve at løbe tilbage, eller hvad? Ja. Jamen, man skal kigge på den. Man skal kigge på den der ting der. Oh. Prøv at se, hvad jeg gør. Jeg holder min mus der på, ikke? Og så kan jeg bap. Bap på den. Og hvad gør det? Så får jeg raisin. Så får jeg rosin. Eller ricin, eller hvad fanden der er, det hedder. Er det, jeg har fyldte bags. Har du fyldt bag? Hvor har du tømt den på toilettet, sådan her, for tømt den næsen på mig? Det er ellers det bedste. Det kan jeg bedst. Jeg kunne lige, jeg løber lige tilbage. Okay. Til Los Basos, men hvad fanden er det? Er det også bare noget slam? Den er levende, den pulserer. Fuck, hvor ser den næse ud, prøv at se. Prøv lige at sjukke. Det er en zombie. Det er en ting. Hvorfor er alt i din verden en svamp? Det ligner da en svamp. Hvad? Ja, det her noget, du har prøvet at tage. Hvad var det nu, man skulle bruge for at bruge det der batteri der? Batteriet? Lad mig se, det var litanium. Litanium. Ganske farmsi. Det lyder ganske farmsi. Ganske, der kommer bare storm. Der er storm. Oh, fuck, jeg skal, fuck. David, jeg nægter at dø nu. Ah, jeg er væk. Når der er storm, så kan man næsten ikke høre, hvad du siger. Nej. Fuck nu af, storm. Hallo, kan jeg meget brudt? Det var så godt, ikke? Hvad er det her for en? Har du lige lavet det? Har vi været i gang med det endnu? Hvad er det egentlig? Aluminium stik. Ej, fuck. Det er umuligt at løbe i den her storm. Der er langt hjem. Nu kan man høre dig igen. Hvad? Jo. Det er godt. Hej Maja. Okay, godt. All you need is love. Du. Jeg så, der var noget i en grotte hernede. Skal vi lige prøve at løbe dernede? Okay. Run! Det er svært at finde ud af med alle de huller, du har lavet over det hele. What? Skal du blame my holes? Det hernede, det der hul der. Whoa, fuck! Åh, oh, shit. Jeg kunne have været blevet slået ihjel. Skal de lave, så vi ikke dør? Det stormer dernede. Der er svamp. Svamp? Der er ret meget svamp. Det er godt svamp. Kan jeg lige svamp? Det ser mega farligt ud. Åh, vent lige, hvad sker der? Der er virkelig snasket at gå her. Ja. Prøv at se, det er giftigt, men der er mega mange gode ting dernede, tror jeg. Det kan være, ja. Kan man ikke fucking... Dør du, eller hvad? Tæt på, man. Fuck. Oh man. You better watch out, man. Oh, fuck! Du må ikke sige sådan noget. Åh, David, for helvede. Ah, fuck! Jeg røg ned igennem gulvet, man. Nej, jeg død. Jeg røg ned igennem gulvet, man. Og nu er jeg her, man. Fuck, man. Nej. Hvor er det stygt? Nej, jeg har mistet alle mine dimser der. Fuck. Mig? Ja.
Ooh, it's a magic number. Fuck, hvor er der mange svampe! Der sutter og bapper og bapper og sutter på min krop. Oh, shit, de skal stoppe. Jeg kommer lige op til dig Jedi-style. What's up, man? Stop, nigga. Ligesom en elevator. Prøv at se, det er ret grineren. Har du overvejet det? Yep! Ja, woo! Sådan. Op i højt. Men hvor er de der svampe? Hvad er det? Jeg har prøvet at få dem ind fast. Er de over det hele, eller er det kun dem, der er inde i der, eller hvad? Kom med mig ned. Okay, men jeg skal lige sørge for ikke at dø af de der. Men du skal lige der. Have nogle af de der barbelutter med der. Hvad er det for nogle barbelutter? Ja, de der så ikke vi dør, så vi kan trække Sevasser. Oh ja, nej! Det er problematisk. Jeg er nødt til at komme tilbage. Oh, okay. Der er svampe over det hele. David, hvad gør jeg? Du løber. Jeg har fundet malfatin. Malfanin. Oh. Ja. Okay, nu har jeg sådan en. Det er noget af det, du også har fundet før. Ja. Fuck, det er organisk. Au. Der er en til ting. Ej, jeg tykker. Maja. Jeg mangler lim. Eller jeg mangler sovs. Jamen, den er det her. Det er godt. Vi mangler også lys. Kan man ikke lave lys? Han er helt bryde med sovs. Der er noget rødt derovre. Ja, vel ikke. Jeg skal lige have for dem her til at flere med. Fanden, hvorfor er det, de med vilje barber på os, man? Hvad er det for nogle svin? Jeg var også se, hvad det der røde snask er. Jeg har haft mega meget power. Der er også et eller andet, der damper her. Ja, damper? Det er ikke noget. Der er noget, der damper. Jeg fik noget lafferi. Nej, nu skal jeg fandme. Oj. Holy shit, hvor er du henne? Derovre. Åh, oh, der er mega meget af det gode her. Au. Der er også noget rødt over, der er ret godt. Kan jeg ikke fat på det her? Er det fordi, hvad sker der? Burde man ikke, har vi ikke kunne få fat på det der hele tiden, eller hvad? Det røde der? Ja. Det der? Lige pludselig kan jeg ikke. Jamen, det burde godt kunne, men så er det vel fordi, den bag er fuld eller noget. Nej. Prøv at komme over til mig her, for der er noget rødt derovre. Jeg gider ikke dø af den der svamp der. Nej, men der er heller ikke noget svamp. Nej, der var en svamp lige her. Men det ville jo forbi. Ja, men der skal vi lige kunne lave nogle af dem der, så vi kan... Wow, den er godt af stor, der er også en nedenunder. Nej, jeg dukker. Jeg er døde. Hvorfor det? Fordi jeg blev angrebet af en svamp. Hvad er det, der foregår? What the fuck? Jeg bliver skide buksen og skræk over det her. Jeg har fået så mange gode ting, jeg vil fandme ikke dø. Nej, der er storm igen. Nej! Jeg blev knocked out af stream. Hvordan kan jeg være påvirket af stormen hernede? Der kommer også en flytte, det er mega farligt. Nej, jeg skal det. Nej, jeg stod to gange så. Går det godt? Nej. Kan man ikke lave tag på dem? Jo. Jo, det. David, alle gode ting. Jeg mistede dem. Kan du tage mine ting? Jeg kan ikke bære noget mere. Jeg har fucking fuld. Skal vi købe op til stormen? Jo. Nå, jeg bliver her og hygger. Jeg havde ligesom her er mange af de der nice ting, så vi kunne komme langt. Og så dør jeg bare. Jeg tror, jeg har mistet dem nu. Må jeg komme tilbage, så får jeg ikke en tårer på noget? Ho. Jeg tror, du ikke dør. Bare ikke har benet på vejen. Det er fucking nice, man. Man kan bare vrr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 r
Køb det, folk. Bare blive liderlig omkring det. Ja, det er stuet. Hvad fanden er det her for noget gylden snask? Hvor er min teknikker der? Fuck. Fuck. David, nej. Hjælp. Jeg kan ikke rigtig gøre det helt store, før det her, jeg har her.
aluminiumsåre. Men har vi ikke den der smelter der? Hvad er det for en? Det er den herovre. Åh, oh, fuck. Jeg er ved at dø igen. Hvorfor er alle vores ting her døde? Alle dem her? Jeg kommer måske til at fuck op i pumpen. Der er noget, der ikke sker. Du har ødelagt. Jeg har ikke ødelagt noget som helst. Men... Hvad er det, du har fået rigtig creme der til herovre? Hvad er det her? Hvad har du gjort? Det skal nok. Så den der. Hvad for nogen? Nå, det er bare, jeg har sat den fast, men der er ikke fast til flere ting nu. Jamen, du har... Prøv at se, at du har fået fyldt hele lortet op, nu. Nå, ja, men det er jo... Jeg har jo bare sat ting fast. Hvordan er det? Hvorfor kommer der storm igen? Det gør der ikke. Ej, jeg døde fucking lige igen. Nej. Kan vi ikke løbe lige med mig? Kommer der storm igen? Det gør der da ikke. Okay, så det vil så sige, at jeg skal løbe med dig for, at jeg går op fra mig. Så du kan få dit lort. Ja. Lige præcis. Fordi... Hvor mange gange er du død efterhånden? Det ved jeg ikke, 5 gange eller sådan noget. På 23 minutter. Ja, det er fordi... Oj. Hvad? Hvorfor? Det er fordi, jeg skal have mine ting hernede, og jeg ved, at man bliver nakket af den der svamp der. Er du klar over, hvor mega irriterende det er? Kan vi ikke sætte en stopper for den? Kan vi ikke fuck den op? Jeg ved ikke, hvordan man gør. Kan vi ikke bare drukne den? Ja, jeg ødelagde den. Og vent. Er det den der svamp nedenunder, man skal have fat i? Bananer. Det er jo muligt, at jeg skal have det. We're talking about getting time with. That's right. I repeat.